Velkommen til Lyd i UC Syd, en podcastserie om, til og fra UC Syd. Mit navn er Eva Maria Andersen. Og jeg er Alexander von Oettingen, og sammen finder vi stemmer og sætter lyd til vigtige emner, der optager os på tværs af UC Syd. Velkommen til. Alexander, Ja, det er dig og mig bag dig og mig. mikrofonerne. netop. Hvad er det, vi skal tale om i dag? Vi skal tale om studievejledning, fordi studievejledning er afsindig vigtig. Og det er en nøgle, tror jeg, til at sikre fremdrift i uddannelse. Glæde ved uddannelsen. Men altså, jeg er ikke ekspert, og derfor har vi jo inviteret Mette. Og egentlig så er overskriften studiemiljø. Mette, velkommen til. Tak skal du have. Jeg synes egentlig, du skal have lov til lige at lave en indflyvning, hvor du kan lande på fødderne. Lige sådan at fortælle, hvem du er. Jamen, jeg er ansat ved fysioterapeutuddannelsen her på UC Syd. Vi har udbud i Esbjerg i Haderslev, og jeg har en skøn kollega nede i Haderslev, som er studievejleder for de studerende, vi har der, så jeg har primært vejleder for vores Esbjerg-studerende. Jeg har en baggrund som fysioterapeut, så jeg er jo en del af det felt, vi uddanner de studerende ind i, og så har jeg en efteruddannelse som vejleder med en master i vejledning. Ja. Du er hjemme i det her, vi skal tale om i dag. Det er vi glade Men for. jeg skal altså lige høre, der er en forskel mellem studievejledning og studiemiljø. Går jeg ud fra. Jamen, det kommer jo an på, hvad du tænker af studiemiljø. Okay. Nogle gange, når man sådan spørger de studerende, hvad ønsker I fra jeres studiemiljø, så kan der komme sådan et svar som, jeg vil gerne have en god stol inde i undervisningslokalet. Og det er jo en lidt snæver forståelse Det vil være studiemiljø. af studiemiljø. Ja, Det her med at knytte det op på nogle fysiske rammer, men det gør man jo tit. Jeg vil sige, jeg tænker studiemiljø som noget bredere, noget der bliver skabt til en start nede i undervisningslokalet af de interessenter, der er til stede der. Så det er både de studerende og underviserne og også mig som studievejleder. Men studievejledning kan også rumme meget mere end studiemiljø. Vi vejleder meget bredt. Så der er måske mere sådan en flade, hvor de to de mødes, men det er langt fra det samme, når vi taler studiemiljø og studievejledning. Ja, det jeg hører dig sige. Det vil jeg sige. Alexander, du var selv lidt inde på det her med at sikre fremdrift i de studerendes uddannelsesforløb, og det er jo en stor del af studievejledningen, at vi møder dem oftest på de tidspunkter i studielivet, hvor at der er noget, der går lidt skævt, eller at de ikke sådan kan følge den normale tidsramme. Kan man sige noget i retning af, at studievejledning retter sig mod den enkeltes studie, hvorimod studiemiljø har noget at gøre med fællesskaber? Nej, det vil jeg faktisk heller ikke kunne Nej. sådan helt dele det ind på den måde. Nu gør vi jo faktisk en del på fysioterapeutuddannelsen i at holde studievejledning, for vejledning kan sagtens ske i et fællesskab. Og det er der faktisk rigtig mange fordele ved at lave vejledning i fællesskaber. Jo, men handler det ikke om vejledning i fællesskaber, også den enkeltes fremdrift så? Kan du ikke sige det? Altså, kan man have studiemiljø med sig selv? Nej, Men man kan godt have studievejledning med sig selv, men studiemiljøet kan opfattes meget forskelligt af individer, der egentlig er en del af det samme miljø. Så derfor er det jo selvfølgelig noget, der er knyttet op på individet. Ja. Studievejledning, det er jeg ligesom lidt med på. Studiemiljø er så lidt mere, og så sagde du, det er meget mere end bord og fysiske rammer, men det er også bord og fysiske rammer. Det er også bord og fysiske rammer. Jeg tænker egentlig lidt studiemiljø som noget, der opstår der, hvor de studerende er. Og vi ser dem jo rigtig meget af tiden inde i undervisningslokalet, og det er ligesom der, studiemiljøet skal forankres til en start. Og der handler det jo om, hvad er det, der sker de studerende mellem de studerende og undervisere, og få skabt et rigtig trygt miljø, hvor der er plads til læring. Og så kan det brede sig som ringe i vandet derfra. Så kan vi snakke om studiemiljø på en uddannelse. Kan vi skabe noget på tværs af semestrene? Kan vi lave nogle fælles initiativer til læring, så der bliver et fagligt miljø? Vi kan skabe et socialt miljø med fredagsbar, fælles temadage og alle de her ting, som de studerende i høj grad efterspørger. Og så kan ringene blive større til det her fantastiske campus, vi sidder på, og der kan være nogle fælles tiltag som professionsfestival. Det helt store, det er jo så at se studiemiljø i forhold til den kontekst, vi er i her i Esbjerg, og kigge på, hvad er det byen rummer af studiemiljø. Det kan jo være sådan noget som, er der
gode tilbud til de studerende ude i foreningslivet. Når vi modtager udenlandske studerende, dem har vi altså en del af, er der nogle fællesskaber, de kan. Så det er også studiemiljø? Det er også studiemiljø. Okay, det er meget bredere, end jeg havde regnet med. Ja. Det betyder også noget, deres muligheder for eksempel at gå ud og få et studierelevant job. Det vil også være studiemiljø? Det vil også være en del af, hvordan, hvis du spørger de unge mennesker, hvordan er dit studiemiljø, så kan de tænke det både snævert som, hvordan trives jeg i klassen eller undervisningslokalet i den læringssituation, jeg er i lige nu, og til, hvad er mine muligheder generelt for at være studerende i den her by, som jeg nu er landet i. Altså det er faktisk meget interessant, fordi vi har jo fra UC Syds side, altså har vi jo prøvet på at styrke campusliv. Vi har haft Eva Mærsk rundt på nogle af uddannelser. Eva Mærsk, hun har forsket inden for, hvad de studerende, hvor søger de hen? Hvorfor er der nogen, der bliver i vores område og ikke søger til de store byer? Hvad er det egentlig, der kendetegner dem, der man kalder blivere? Og der er jo en af tingene, er jo blandt andet, at de søger den der stedbundne nærvær og kvalitet. Og det er noget det samme, du lige nævner, ikke? I UC Syd har vi jo haft den der strategi med at prøve på at sige, campus er mere end bare et sted, hvor der er nogle uddannelser. Campus har også noget at gøre med det liv, der er. Og det vil du jo så sige, det er rigtigt. Altså et campusliv er et studiemiljø i sig selv. Det er det. Altså man kan skabe nok så meget gode rammer omkring de studerende på et campus, men med den måde, jeg ser det på, er man nødt til at starte i undervisningslokalet, fordi det er der, de skal være trygge og komme ind i rollen som studerende. Og det er først, når de er det, at de begynder at opsøge studielivet længere ude. Det starter faktisk for neden, det er det, du siger med det. Ja, det er i høj grad det, jeg siger. Og det vil sige, at man på uddannelserne helt nede i undervisningsmiljøet skal gøre sig overvejelser over, hvad vil det egentlig sige at have et studiemiljø? Er det rektor, der skal lave nogle gode aftaler med Esbjerg Kommune, eller er det den enkelte studerende, der sådan ligesom groft sagt, du skal vælge rigtigt, fordi du skal ligesom finde det studie, hvor du kan slå anker, eller er det underviser, der er i det her lokale lige her og nu? Hvem har ansvaret? Altså først og fremmest skal det jo udspringe sig et ønske om, at man vil gerne danne et godt studiemiljø. Og vi har alle sammen en del af det her ansvar. De studerende har jo selvfølgelig et ansvar i at være opsøgende. De har ofte en plan med sig, når de kommer ind på uddannelsen, fordi det har de fået at vide helt fra starten af, at de skal have en plan, det skal være en god plan, det skal være den rigtige plan, og de skal følge planen. Så det er slet ikke noget problem. Og de fleste har faktisk også en idé om, at de gerne vil være en aktiv del af deres studie, og de vil gerne engagere sig i et studiemiljø. Men så rammer hverdagen, og så skal de præstere. De er jo ikke bare studerende, de er jo også for eksempel arbejdstagere i deres studiejob. De kan også være aktive i et foreningsmiljø, og de kan være, måske at de er sammen med en partner, og de har dannet familie. De er også en del af et socialt netværk, før de kommer herind. Så de her unge mennesker, de skal præstere på rigtig mange forskellige livsarenaer samtidig, så de kan have rigtig mange gode intentioner, men når det så kommer til stykket, og der skal investeres i at danne det her fællesskab, så er det faktisk rigtig svært for dem, fordi det er svært at prioritere i deres tid. Vi skal ligesom ride på en motivationsbølge, der er i starten af uddannelsen, fordi der er de alle sammen topmotiverede, når de kommer ind. Så i starten har vi et kæmpe ansvar for at få skabt betingelserne, for at de kan ride på den her bølge, og få skabt et godt studiemiljø, så vi kommer godt fra start. Det hedder jo studiemiljø. Altså det retter sig jo mod studie. Ja. Fordi det, som du lidt beskrev, kan man være så fræk at sige, det er faktisk livsmiljø. Det er livet, ja. Det er livet, man ligesom skal sætte rammer for. Men de lever det er jo meget mere end mens en i de studie. er her. De stopper jo ikke med at være studerende 3:00, når de forlader campus. Nej, det er du ret i. Det giver dig ret i. Men vil underviserne, lederne, også ansatte fra fællesområdet, vil de ikke sige, prøv her, jeg skal jo ikke have ansvar for dit liv. Jeg har jo kun ansvar for dit studie. Ja, jeg tror heller ikke, at det var min pointe, at vi har ansvar for deres liv, men at vi skal have en forståelse for, hvad deres liv rummer, der kan give nogle barrierer for, hvorfor de ikke kan engagere sig fuldt ud i at lave det her studiemiljø. De kan i hvert fald ikke bære det alene, så derfor har vi en opgave. Du åbner jo op for en spændende problemstilling. Det vil jo være et eller andet sted en udvidelse af, hvad vi forstår, hvor man kunne sige, det at sørge for, at der er noget studiemiljø, at også det er en del af at være underviser. Ja. Vil du sige det? Ja, det vil jeg faktisk. Og jeg tror på og håber, at mange af mine kolleger vil sige det samme. Altså det nemmeste ved at være underviser, det er der at undervise i et fagligt stof og gå ned og
undervise noget fysiologi og noget anatomi. Men du skal jo sætte dig ind i din målgruppe som underviser, og hvordan de lærer bedst. Hvordan du får skabt et læringsrum. Så ja, det tænker jeg. Jamen, jeg er fuldstændig enig med dig. Der findes jo også den, man møder, som siger, jamen, det er jeg sådan set ikke ansat til. Altså, så må man jo have nogle andre, der ligesom tager sig af studiemiljø. Altså, der findes jo professionshøjskoler. VIA for eksempel har det. Det er sådan nogen, som er ude fuldtidsansat med indblik på at skabe jo studiemiljø. Jeg tror, de hedder studielivskoordinator. Altså hvis man vil vælge at fokusere på uddannelse og trivsel under uddannelse på den måde, så vil det være svært på samme måde skabe det her nærvær, som de studerende hungrer efter. Hvis det er udliciteret? Ja, det tænker jeg. Hvad er det, du tænker, der er særligt, at det ligger hos underviserne? De studerende efterspørger jo rigtig høj grad den her nærvær og tilgængelighed. Og tilgængelighed behøver ikke at være en fysisk tilstedeværelse, men det, at vi er mulige at få fat på, både som vejleder, men også som underviser. Det her med at være til tide i stedet for til stede, det er sådan et populært begreb lige for tiden, at der bliver svaret på en mail, at der bliver fulgt op på en henvendelse, at de føler sig set og hørt i et undervisningslokale. Altså Ea, du er da også underviser. Ja, det er jeg. Vil du sige, ja, den køber jeg ind på? Ja, det er som Mette siger. Ja. Ja, det synes jeg bestemt. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at jeg tror ikke rigtig, vi kan lade være som underviser heller. Vi uddanner professioner, der skal have noget med nogen at gøre. I kraft af, hvem det er, vi uddanner, så synes jeg faktisk, at det er en lige så væsentlig del. Jeg tænker også, at vi som undervisergruppe også kommer til at fungere langt hen ad vejen som aktive rollemodeller for den profession, vi er ved at uddanne dem ind i. Ikke? Men jeg vil lige tilbage til noget andet. Altså, jeg har jo ikke set det sådan, som du ser det, som ekspert med. Og jeg synes, jeg er dybt interessant med, at man starter i det små eller det mindre, og så er der ringe, der ligesom spredes, og så ender de jo sådan set med en kommune. Ja, og erhvervslivet. Og erhvervslivet, kunne du sige noget om, hvad du tænker, og der inkluderer jeg egentlig mig selv også. Hvor gode er UC Syd til at tænke sådan? Jeg vil hellere sige, hvad jeg synes, vi starter med at lykkes rigtig godt med. Ja. Igen kan jeg tage udgangspunkt i vores uddannelse nede på fysioterapeutuddannelsen. Det her samarbejde, vi har med praksis, som jo også er en del af vores uddannelse, at vi sender de studerende ud og skal undervises i praksis. Vi har et helt fantastisk korps af kliniske undervisere, som vi er i meget tæt dialog med. Det giver rigtig, rigtig god mening, at der ikke er sådan en de og os følelse omkring. Ja. Altså vi er én uddannelse, noget af uddannelsen foregår på campus, og noget af uddannelsen foregår i praksis. Og som studievejleder, når vi så tager de her individuelle studieforløb, så er jeg jo tit på banen, når der er nogle ting, som er svært. Og der går jeg jo også ud i praksis. Hvis det er derude, de studerende har det svært, jamen så møder jeg op på Kolding Sygehus og snakker med den studerende, og snakker med den kliniske underviser i den kontekst, de nu er i. Ja. Det synes jeg, vi lykkes super godt med. Det er jo også en del af vores omgivelser, fordi det er jo også vores aftagerfelt. Det er jo der, vores studerende skal have deres arbejdsliv efterfølgende. Altså, jeg har jo den der forestilling om, at vores campusser er kraftcentre for et eller andet studiemiljø i kommunen. Men jeg kan godt være lidt i tvivl om hvad det så betyder, udover at der selvfølgelig er uddannelser, hvor der foregår det, som du lige beskrev, men hvad kunne der mere være? Hvad kunne vi mere gøre, som ville styrke studiemiljøet i den større ring? En af de ting, jeg har tænkt på, er et udviklingsområde. Det er, jeg render over i fysioterapi hele tiden, nu bærer over med mig. Men den her forståelse af praksis, som jo lidt sådan en snæver ting i forhold til, at vores studerende, de kan ende ude i noget kommunalt regi, noget genoptræning, de kan ende i sygehus eller på privatklinik. Og det er jo sådan en traditionel måde at tænke praksis. Vi skal hurtigt udvide vores syn på, hvad er den praksis, de skal ud i, for det bliver en helt anden praksis, både med den robusthedskommission, der ligger nu, men også med de tendenser, der er i sundhedsvæsenet og i forvaltningen generelt, så tror jeg, at vores aftagerfelt bliver helt anderledes i fremtiden, og det bliver også et aftagerfelt, som vi tre, der sidder her, nok ikke helt kan forestille os. Så jeg tror, at vi er nødt til at give mere plads til de studerende til at gå ud og skabe nogle af de her samarbejder ude i nærmiljøet. Vi skal give mere plads til den her innovationstankegang og entreprenørskab fremadrettet og tænke nærmiljø med det. De skal simpelthen ud og skabe deres egne jobs. Det klinger jo godt i betydning af, at vi som sagt har en eller anden form for, jeg tror i vores strategi 2025 kalder vi det for bæredygtige campusser med kulturrige fællesskaber. Det er jo en forestilling om,
at der er et liv, et studiemiljø, som er mere end bare de fysiske rammer. Vil du sige, at der er forskel på studiemiljø i forhold til alder af de studerende? Det er der i høj grad. Og vi har også meget blandet på vores hold i forhold til alder. Og det er helt klart, at de ældre studerende søger noget andet i studiemiljø end de yngre studerende. Ja, præcis. Men omvendt kan man også sige, at tilflytterne og de udenlandske studerende søger også noget andet i studiemiljø. Hvem er tilflyttere? Jamen det kan jo være nogle af dem, der kommer fra andre landsdele og flytter til Esbjerg for at læse. De har måske nogle andre ønsker og behov for et studiemiljø. Ja, bare lige som forlængelse af det. Vi har også forskellige uddannelsesformer, ikke? Der er også nogle netbaserede, nogle delvis netbaserede, 100% digitale. Præcis. Der gætter jeg også på, at der er nogle meget vidt forskellige også opfattelser og behov for studiemiljø. Mette, har du med i blikket, at der er nogen, der er rent digital? Vi har faktisk dele af vores uddannelse, der er online. Altså, du vil også se, at studiemiljø har også noget med online at gøre? Ja. Og det tænker jeg også er noget, vi fremadrettet kommer til at arbejde mere ind i. Ja. Hvordan skaber man et godt studiemiljø, når dele af uddannelsen kan være online-baseret? Ja. Det er vel den store fremtid at knække den, hvordan man kan lave god studiemiljø online-baseret, så det ikke forsvinder i det worldwide rum. Ja. Jeg har brug for at vide noget omkring forholdet mellem studiemiljø og trivsel. Ja. Fordi at, vi har jo her i UC Syd også en ambition om at lave en ny trivselstilgang. Hvordan vil du sige, snitfladen er mellem studiemiljø og trivsel? Er det same, eller? Overhovedet ikke. Nå, okay. Det er helt Der skal meget mere til for at skabe trivsel end studiemiljø. De studerende, de kommer jo ikke ind på uddannelsen som et blankt lærred. De har jo en hel masse med sig i rygsækken, når de starter her hos os, der også påvirker deres trivsel og eventuelt mistrivsel. Og vi har jo desværre mange studerende, der mistrives. Altså er der ikke snitflader? Der er snitflader, men du kan bare ikke tænke, at hvis vi får skabt et studiemiljø, så trives de unge. Men kan det være en medvirkende faktor? Det tænker jeg, det kan, som en lille brik i puslespillet. Ja, at trivselsopgaven, den er meget, meget større end studiemiljøopgaven. Kan vi sige det på den måde? Ja. Men det giver god mening, det du siger. At trivsel selvfølgelig også handler om, hvad kommer du med? Ja, og netop det her med, at de er jo i mange forskellige livsarenaer. Ja. Mens de er studerende her hos os. Så hvad sker der også i alle andre aspekter af deres præcis. tilværelse, som også påvirker deres studie? Nu tror jeg binder en pæn sløjfe omkring det her med studiemiljø. Jeg tror ikke engang på, at vi er igennem det sådan tilnærmelsesvis, men måske har vi i hvert fald åbnet nogle spændende diskussioner. Ja. Meget spændende diskussioner. Også måske en opfordring til at diskutere det ude på de forskellige uddannelser. Hvad gør de egentlig på studiemiljø? Så der er faktisk efterladt noget til dem, der lytter med, ikke? Så tusind tak, Mette, fordi du kom herind og åbnede vores hjerner. Ja, tusind tak. Du har nu lyttet til Lyd i UC Syd. Lyddesign af Silja Hartvig Andersen. Og sammen med Ea Maria Andersen har jeg, Alexander von Oetting, været vært på denne her podcast.